skal jeg være ærlig, Jonas, så er jeg jo faktisk ret overrasket over, hvor god du er blevet beskidt. Tak. På så kort tid. Forstår du slet ikke? Og nu har du mødt det østriske barkort. Ja. Og nu spiser vi østrisk mad. Smager mega godt. Og du er blevet rimelig god beskidt. Og ved du hvad? Det er fedt. Fordi du får en kvindelig skilærer. Og hedder Julie. Hvad hedder hun? Julie. Julie? Ja, ja. Hun er dansker. Hun skal lære dig at stå på ski i Italien i morgen. Det bliver noget andet end Jonas. Og hun er smuk. Jonas har været rigtig god, synes jeg. Jonas er rigtig god. Ja. Jonas er en fin fyr, flot fyr, alt muligt, og er god. Ja. Men Julie fra Italien, altså hun er jo fra Danmark, altså hun er hun er multibene. Det her, det er jo, vi har taget Julie med. Ja, den nye Jonas. Det er den nye Jonas. Ja. Ja. Og Julie, hun er jo skilærer i den danske skiskole. Ja. Og det er hende, der har ansvaret for dig i dag. Ja, det er jeg glad for. Ja. Jeg er lidt nervøs i dag. Og lidt træt. Det skal du ikke være. Hvorfor går vi i stå nu, for eksempel? Er det noget, der sker? Det er sådan en sikkerhedsmæssig årsag. Har I set den film, hvor der er nogen, der ender op i sådan en gondol, hvor den stopper, og så er de der om natten? Og så bliver de nødt til at hoppe ned, og så bliver de spist af ulve. Den har jeg heller ikke. Det er også dobbelt uheldigt, ikke? Jo. Så bliver de simpelthen spist. Så hvis man var blevet, så var man frosset ihjel, og hvis man hopper ned, bliver man spist af ulve. Der er en, han brækker benet og ligger dernede og lider, og de andre kan se, sidder ovenfra og ser, om de bliver spist af ulve. Men så hopper de vel ikke ned? Ja, jeg kan faktisk ikke huske det. Eller spiser de hinanden, fordi de bliver sultne. Jeg kan ikke helt huske det. Det er meget uhyggeligt. Det er en meget berømt film. Nej, jeg tror, den hedder The Lift. Hvad skal du gøre i dag med Jonas? Skal du lige se om anden først, eller hvad? Ja, altså, jeg havde tænkt, at jeg lige skulle sætte og køre lidt på ski. Ja. Og så tager vi det bare derfra. Fedt. Får dig til at føle, at der er noget tryggere, og til at kan køre måske på lidt samlet ski. Og er det stadigvæk toldfrit område? Ja. Okay. Det er det. Og er der noget at spare? Det skal jeg love dig for. Hvis du har alle de dårlige vaner, så er der masser at spare. Jeg er også lidt tømmermænd. Ja. Fra Østrig. Fra Østrig, ja. Nå, Julie, skal vi gønne at få noget frokost? Det skal vi. Jonas, jeg synes, at jeg tager lige dem her. Hvorfor? Fordi når vi skal videre herfra, så... Så må jeg ikke. Jeg synes bare, jeg bruger dem ret meget. Ja, det synes du sikkert. Altså, det bliver nemt sådan lidt en falsk tryghed nogle gange. Som jeg plejer at sige til børnene. Stave, det er for voksne mennesker, der ikke selv kan finde ud af at holde balancen. Nå. Så nu skal vi lære at køre på ski med fødderne. Shit. Og det mener du godt, jeg kan? Ja. Nu bliver jeg nervøs igen. Og jeg ikke har dem. Det skal du ikke være. Nå, tak. Kan man så bare sige det? Det altså, ved jeg ikke. Jeg er også nervøs. Jeg er også nervøs, Julie. Åh, det skal du heller ikke være. Åh, sådan. Dejligt. Skal vi gå ned og få noget italiensk mad? Jeg føler mig allerede handicappet. Here goes nothing, som man siger. Oh shit. Ej, må jeg ikke få de stave? Jeg bliver så utryg, altså. Oh fuck. Det er for stejlt for mig, det her. Fuck, det er for stejlt. Jeg kan ikke dreje her. Lort, mand. Helt for grønt, altså. Det her, det er slet ikke mig. Ja, det var en rød løjpe på tredje dagen. Jeg vil godt lige undskylde og sige også til Danmark, at jeg sagde, at jeg ville hjem. Og var ked af det og sådan noget, men nu går det bedre, nu vi skal have lidt mad og sådan noget. Det er jo også, det er jo selvforskyldt, men rød løjpe, det er nok for svært for mig. Ja. Altså nu. Så hvis vi kan gå ned på en lille børnebakke, som er helt, helt flad, det så tror jeg, jeg bliver glad igen. Os to. Ja. Forza Italia. Skål. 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 Forza Italia. Skål. Tak, Julie. Dejligt at møde dig. Selv tak. Dejligt, du er en pige.
Jeg elsker det italienske køkken. Jeg elsker det simpelthen. Jeg er tosset med pasta. Der var den. Oh. Hey, brava. Bravo. Pølsegalgen. Hola, que tal? Det er godt. Ej, det smager godt. Kommer folk langvejs fra til Avignon for at købe det her? Nej. Det smager jo herregodt. Jeg kan meget italiensk. Det har jeg lært på grund af, at jeg godt kan lide pasta. Og Ennio Morricone og Sergio Leone. Skål, skål, Julie. Vi plejer jo gerne at kysse, når vi skåler. Prøv at kysse mig her. Hvor? Her. Jamen, jeg kan ikke nå dig for mine briller. Så laver man den der. Scusi, molto bene. Woo! Grazie. Danmark! Har du ret stærke lår, har du ikke? Grazie. Det ser altså godt ud. Det er pizzakkeri. Det er pasta. Med noget kartoffel, og noget kål, og noget smeltet ost. Det er lidt til maven. Ja, det må man sige. Det er fantastisk. Så skal vi jo faktisk sige salute. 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 Det er ret vildt at sidde op på et bjerg og spise pasta og drikke rødvin. I t-shirt. Det er... Den har du ikke lige regnet med hjemmefra. Nej, nej. Jeg er helt okay nu oven på den røde løjpe der. Ja, det er godt. Nede på børnebakken, og så... Yes. Så finder jeg mig selv igen. Jeg arbejdede for Toyota. En gang. Men det er jo ikke... Tilfredse kunder. Kan du huske dem? Død ved kølle! Ja, ja, ja. Den kan jeg godt huske. Det er også lavet. Har du set Indiana Jones? Ja, er det også dig? Nej, men... Hvad er det nederen, det her?